Det er nytårsaften. Om få timer falder rådhusklokkerne i slag. Så kommer det nye år 2014. Det sker uafvendeligt, at vi ser frem til det med håb og forventning. Men hvordan vil det blive, kan vi ikke vide. Hverken for os selv eller for vort samfund for Moo. Der er en tendens i tiden til at tegne et billede af det perfekte liv med beståede kurser, normeret studietid og ungdommeligt udseende uanset årgang. Hvem kan leve op til det alt sammen? Hvorfor skal vi dog det? Vi møder jo alle sammen modgang før eller siden. Vi knækker halsen på de fremdriftsreformer, der kan ramme os, hvis kun det perfekte og overfladiske liv er godt nok. Vi tror, at det i særlig grad er russerne, som er udsatte. De moderne kommunikationsmidler med internet og Facebook rummer fantastiske muligheder, men der er også fare forbundet med det. De meget unge kan blive optaget af det, at de glemmer, at virkeligheden leves på Moo, i et slags udstillingsvindue, hvor det mere gælder om at komme med bedste citater og snave med de lækreste rusvalgheder. I morgen er det den 1. januar, og det er over 12 år siden, at Moo fødtes ind i verden. Moo blev skabt i erkendelse af, at de matematikstuderende manglede et fælles talerør og et sted, hvor man let kunne snage i hver andres privatliv. Da der skulle findes et navn til dette organ, blev der diskuteret forskellige muligheder. Vi ville gerne skabe et slags socialt netværk for de matematikstuderende, og i den forbindelse blev der foreslået navne som Moobook og Moospace. Eller hvis man gerne ville søge på sladder eller udveksle ganske korte meddelelser, kunne Moogle eller Mutter også være oplagte muligheder. Året 2013 har for Moo på mange måder stået i reformernes tegn. Vi vil på årets sidste aften gerne takke for al den opmærksomhed, som er blevet Moo til del på hele studiet. Moo bevarer matematik.